Jeg vil her lave en udledning af formlen P lig P0 plus H gange V væske gange G, som er et udtryk for væsketrykket i en bestemt dybde i en væske. Billedet her viser en væskesøjle, som går fra overfladen og ned til dybden H. Og væskesøjlen den er påvirket af 3 lodrette kræfter. Den er påvirket af den nedadrettede kraft fra luften, som påvirker den øverste overflade af væskesøjlen og betegnes med F0. Så er den påvirket af tyngdekraften, som er betegnet med Ft. Og til sidst er den påvirket af den opadrettede kraft fra den resterende væske, som påvirker den nederste flade af væskesøjlen, og den betegnes så med F. Ifølge Newtons anden lov siges det, at hvis den samlede kraft på en genstand er forskellig fra 0, vil genstanden enten øge eller formindske sin fart, eller den vil skifte bevægelsesretning, eller eventuelt begge dele. Det betyder altså, at summen af de 3 kræfter er lig med 0, da væsken er i hvile, og den opadrettede kraft er derfor lig med den samlede nedadrettede kraft. Derved får vi en formel, der hedder F er lig med F0 plus Ft. Hvis søjlens tværsnitareal betegnes med A, som det ses på tegningen her, så kan de 3 kræfter udtrykkes ved følgende formler. Nummer 1. F0 er lig med P0 gange A, som er den nedadrettede kraft på den øverste overflade af væskesøjlen, og hvor netop luftens tryk betegnes med P0. Nummer 2, som er tyngdekraften, altså Ft på væskesøjlen. Væskens densitet kaldes rho, og da rumfanget af væskesøjlen er lig med H gange A, kan massen beskrives ved M-væske er lig med H gange A gange rho, altså dybden gange tværsnitarealet gange densiteten. Og da Ft er lig med M-væsken gange G, hvor G er tyngdeaccelerationen, så får man efter den her længere forklaring altså en formel, der hedder Ft er lig med H gange A gange rho gange G. Og den tredje, F er lig med P gange A. Da trykket i væsken i dybden H betegnes med P, som vi ser her, så gælder denne formel altså for den opadrettede kraft fra den underliggende væske. Med udgangspunkt i formlen, som jeg startede med, F er lig med F0 plus Ft, så indsætter jeg nu de her nyligt fundne udtryk for kræfterne, og derved får jeg P gange A er lig med P0 gange A plus H gange A gange rho gange G. Og til sidst dividerer jeg med de her A'er på begge sider af lighedstegnet, og så får jeg altså formlen hernede, som hedder P lig med P0 plus H plus rho. Jeg prøver lige igen med den her formel. P lig med P0 plus H gange rho gange G. Denne formel viser altså, at trykket i dybden i en væske er givet ved summen af luftens tryk og trykket, som kommer fra væsken, som betegnes med P væske er lig med H gange rho gange G. Her må man i øvrigt lægge mærke til, at begge udtrykkene er uafhængige af væskesøjlens overfladeareal.